Bag de røde porte komedie. 19. november 1951-99 min. Sort-hvid. DVD-VHS beskrivelse bag de røde porte i Klampenborg breder dyrehaven sig i al sin frodige. Vælde gamle egetræer og lysegrønne bøge, et yndet udflugtssted, som benyttes flittigt hver sommer. Her i denne frodighed har Dyrhavsbakken til huse. Hvert år slår den sine porte op med professor Labardi Ib Schönberg, hvis borgerlige navn er Baldersen, i en tribine-inspireret figur med. Tasken spiller kunst og korttryllerier. Han står i spidsen for sangerinde-pavillonen Sands Sushi, hvor også hans datter Gulnara, Lili Broberg, synger. Sammen med Rosa Olsen, Erika Fugt og Olivia Hansen, Ellen Jansø. Carlo Petersen, Preben Lerdorf Ry, en mand, der ser stort på, hvordan man tjener sine penge, ejer og driver bakkens dødstrom. Han gør stormkur til Gulnara, der har en drøm om en dag at stå på de skrå brædder. Carlo lader hende vide, at han har visse forbindelser, som kan hjælpe hende frem, men Gulnara tror ikke rigtigt på ham. En dårlig sæson med regn og slud har slået bunden ud af Labardis økonomi. Gulnara er på travetur i skoven, da hendes hund skræmmer en rytterske, Jenny Holstes Grete Holmer, hest. Hun bliver kastet af hesten, og Gulnara hjælper hende. Senere genkender Gulnara et billede af Jenny i et blad og viser det til sin far. Han fortæller hende, at Jenny er hendes søster, der blev bortadopteret som ganske spæd, for da hans kone døde, stod han alene med to små piger, så han bortadopterede Jenny til en fin familie, fordi han ønskede, at en af hans døtre skulle have en god uddannelse og lære god opførsel. Han havde fulgt hende på afstand hele livet og vidste, at hun havde studeret jura og nu var ansat på højesteretssagfører Otto Wilmers Asbjørn Andersens kontor. Han havde troligt betalt til hendes underhold og uddannelse. Da Labardi modtager et brev om opsigelse fra sagfører Otto Wilmer, beslutter Gulnara at opsøge sagføreren for at bede om henstand. Her møder hun Jenny, som er meget afvisende og kølig. Hun fortæller Gulnara, at hun intet kan gøre for at hjælpe. Gulnara taber besindelsen og fortæller Jenny, hvem hun i virkeligheden er. Otto Wilmers søn Ole, Louis Mirenard, læser til jurist, men han passer ikke sine studier til farens store ærgelse. Ole er mere interesseret i motorsport, og faderen eksploderer i raseri, da Ole præsenterer ham for en motorcykel, han har købt. Jenny sværmer for Ole og tager ham tit i forsvar over for faderen, og det gør Wilmers ekscentriske søster Florentine Ellen Gottschalk også. Ole bliver uvenner med sin far først over motorcyklen senere, da han beskyldes for at have taget penge i farens tegnebog. Samtidig kommer der en kurre på tråden mellem ham og Jenny. Han beslutter sig til at vise sin familie og Jenny, at han kan klare sig selv. Og tager et job, som kører i Carlas dødstrom. Ole falder hurtigt til i det for ham helt fremmede miljø og bliver Gulnaras gode ven. Dette venskab tolker Gulnara helt forkert. Nu tager handlingen fart. Den fine verden og bakkefolket konfronteres. Kærlighed, skinsyge og skurkestreger kommer op til overfladen, men Ole kører ufordødent videre i sin dødstrom, indtil en katastrofe indtræffer. Men alt kommer til sidst på den rette hylde, selvom der er et enkelt hjerte, der bløder.